velkommen til webinaret, det traditionelle salgs undergang og det nye salgs virkelighed. Goddag og velkommen til. Lad os bare gå i gang lige med det samme og starte på det her, som jo handler om det traditionelle salgs undergang og hvad jeg mener er det nye salgs virkelighed og hvordan det fungerer og hvad du kan bruge det til. Vi skal altså nu kigge ind i, hvordan jeg oplever traditionelt salg fejler, især her under covid, og hvad den nye salgs virkelighed er. Lad os prøve at kigge på, hvordan jeg ser traditionelt salg, og hvordan jeg ser, hvad det nye salg er. Lad os lige gå det kort igennem. I traditionelt salg, altså den måde, jeg definerer traditionelt salg på, der laver vi præsentationen først. Se, hvad vi kan. Vi starter mødet med at sige alt det, vi kan. Kunden forventer det måske endda også af os. Og i det nye salgsvirkelighed, der starter vi faktisk med at stille spørgsmål. Hvad vil I have? Og jeg skal nok føre jer igennem, hvad det er for nogle spørgsmål. I det traditionelle salg, altså før covid-19, der havde vi også meget en tendens til at gerne ville tage mødet. Vi kan have det fysiske møde, hvor vi kunne læse kunden ubevidst. Det var noget, vi gjorde sådan i mavefornemmelsen. De fleste af os i hvert fald, det gjorde vi i mavefornemmelsen. Og derfor har mange sælgere en tendens til at ønske de fysiske møder. Og fremtiden er jo sandsynligvis online møder, hvor vi skal læse kunden mere bevidst, fordi det er noget anderledes at snakke med kunder online, eller med mennesker i det hele taget online, end det er i et fysisk møde. Der er så mange ting, vi kan læse i et fysisk møde, og mange ting, vi kan fornemme, fordi der både er en uformel del og en formel del af det fysiske møde. Vi ankommer, og vi skal lige sætte os ned, og så starter vi det formelle. Her i online-møder er det ofte anderledes, det er meget mere formelt. Du er også vant til et traditionelt salg, at det er din personlighed i det fysiske møde. At din personlighed ligesom kommer til udtryk, og du kan med din charme og selvtillid og høje hår, eller lave hår, eller ingen hår, ligesom mig, masser af hår, der er gråt, kan påvirke kunden og dermed vise, hvad for en personlighed du er. Ligesom om, hvis de bare møder mig, så skal de nok kunne lide mig. Det kan vi jo ikke nu. Nu skal vi jo altså have en personlighed igennem en skærm og en telefon. Og det er lidt anderledes, og for nogen er det meget anderledes. Jeg har sågar mødt til at sige, at jeg kommer aldrig til at lave online møder med mine kunder. Jeg venter indtil jeg kan komme ud og besøge dem. Og vi kan jo ikke vide, hvor lang tid der går med det. I traditionelt salg taler man også meget om, at man skal overbevise eller overtale kunden. Det er igennem præsentationsteknikken, vi gør det. Vi skal altså overbevise og overtale. Og det er grundlæggende imod, fordi en overbevisning er noget, altså det at overbevise andre mennesker, det er et verbum, det er altså noget, jeg gør, hvorimod jeg ved, at det, der vægter mest i menneskets bevidsthed, det er deres overbevisning. Som substantiv, altså noget, der ligger i dem. Derfor er det jeg, og det er sådan til sagt også før covid-19 kom, at vi skal hjælpe kunden til at vælge bevidst. Vi skal altså hjælpe kunden til at blive opmærksom og bevidst om de ting, der ligger i deres underbevidsthed. Fordi de ofte ikke ved, hvad de vil have. Ofte kan de bedre beskrive, hvad de ikke vil have. Typisk i den traditionelle salg, der havde vi også netværk, hvor vi gik på messer, og vi havde formelle netværk, og vi tog på events, og vi tog til fodbold og alt muligt andet med kunderne. Det kan vi jo af gode grunde, i hvert fald ikke på samme måde, som vi kunne før nu, og messer er i hvert fald helt udelukket for nærværende. Og derfor skal vi nu kunne altså netværke igennem nuværende netværk, og vi skal kunne gøre det online. Og det vil sige, at der er altså nogle andre værktøjer, vi skal bruge end de her traditionelle værktøjer, hvor vi bare går ud og møder nogle mennesker, og lige kører ind, eller lige tilfældigvis møder dem. Nu skal vi altså mere direkte og mere, skal vi sige, bevidst om, hvem er det, vi netværker med, og hvordan gør vi det. I den traditionelle salg, der havde man også en tendens til, at man tog møder, før man lavede et oplæg, og før man lavede et tilbud. Og man kunne, jeg har sågar været over på en sælger, der har været over på 5, 6 eller 8 møder, før de overhovedet kom til det første tilbud, og det tilbud blev så ikke til ret meget andet. Det blev sådan en lang ørkenvandring. Men man havde i traditionelle salg en oplevelse af, at hvis jeg bare får mødet og bare kan aflevere tilbuddet, så skal det nok gå det hele. Og det, jeg mener, den nye virkelighed, det er, at vi skal have færre møder, og de bliver sandsynligvis online, før vi laver oplæg tilbud. Faktisk så vil jeg mene, at vi skal kun have et eneste forudgående møde eller samtale med kunden, før vi kan lave et tilbud oplæg. Og det kan så godt være, at vi skal have et længere møde, end vi normalt ville have haft, men vi skal i hvert fald ikke lave tilbud bare sådan uden videre. I traditionelt salg havde vi også uopfordret besøg. Den er lukket og slukket. Det tror jeg simpelthen ikke på, at der er ret mange kunder tilbage, der gerne vil have uopfordret besøg. Derfor er fremtiden kun aftalte møder, aftalte samtaler, og det bliver sandsynligvis mere online, end det bliver fysisk. I den traditionelle salg, der havde vi også, i hvert fald da jeg startede i sælger, der havde man ikke sådan en klar dagsorden. Jeg havde en klar dagsorden, jeg ville gerne sælge nogle varer, men hvad der sådan skulle ske i selve mødet, der havde vi en uklar dagsorden. Det var mere et spørgsmål, om vi lige skulle have en kop kaffe sammen, og vi bare lige skulle mærke hinanden, og vi kan da godt tage en kop kaffe, og du må gerne lige komme forbi og tage en snak. Og i den nye salgsvirkelighed, der mener jeg, at vi skal have klare dagsordner, og at vi opbygger relationen i den proces, at vi har nogle helt klare dagsordner, fuldstændig krystalklare dagsordner, der også for nogen, i hvert fald hvis du er meget funderet trods alt selv, virker en lille bitte smule provokerende, fordi jeg rent faktisk kræver noget af kunderne, inden vi tager et møde. Jeg kræver blandt andet, at vi har en klar dagsorden.
Man gjorde også det i traditionel salg, og det gør man jo stadigvæk, at man sender et tilbud skriftligt, og det gør man tilbud eller oplæg, det sender man skriftligt på en mail som en pdf eller som andet. Og der mener jeg, at den nye salgsvirkelighed, og det har jeg prædiket siden 2012, så det er noget før covid-19, det er videotilbud og videooplæg. Og jeg skal nok fortælle jer lidt om, hvordan man gør det. Vi havde også typisk uformelle samtaler med kunderne, når vi mødtes med dem i de fysiske møder. Sådan du ved, når vi blev afhentet i receptionen, eller inden vi kom ind i mødelokalet, eller imens vi gik op og hentede kaffe. Og det er væk nu. Der er ikke så mange uformelle samtaler med i forbindelse med mødet, fordi det er lige på og hårdt. Vi kan godt smalltalk en lille bit smule i opstarten af online møder, og jo mere folk vender sig til det, så vil der også være mere smalltalk, men ellers så er online møder meget effektive, fordi der er ikke så meget promundrant, der er ikke så meget rundt om det. I den gamle dag, altså før covid-19, der kiggede vi også meget på den nonverbale interaktion, altså på kropssprog, og der havde vi sådan en intuition på, hvem er kunden, og hvad er kunden. Jeg skulle ligesom mærke kunden, jeg skulle se kundens bygninger, jeg skulle gå igennem lokalerne, og så havde jeg en oplevelse af, at jeg kunne optage rigtig meget viden ved at gøre det. Og det kan vi jo ikke nu, fordi vi er online, så derfor skal vi nu kunne læse kunden bevidst. Vi skal altså være bedre til at læse kunden bevidst, og det er ofte på en skærm eller på en telefon. Og især hvis det er skærm eller på telefon, så skal vi i hvert fald være opmærksom på, hvordan kan vi læse kunden der. Det får I også nogle værktøjer til. Man har også i traditionelt salg en sådan tendens til at udskyde eller undgå noget, der kunne give konflikt. Det tager vi senere, og det skal nok gå og sådan noget. Og der mener jeg, at det er lige omvendt nu. Der skal vi have en tidlig talesættelse af konfliktemner, altså noget, der kan påvirke, om kunden bliver mere eller mindre, og især mindre, tilfreds med det produkt, de så måske ender med at vælge at købe af dig. Og det samme gælder med at få nej. I den måde, jeg blev oplært på i traditionel salg, der skulle man for alt i verden undgå, at kunden sagde nej. Så er det bedre, at kunden sagde måske, som om at måske var et bedre svar og tættere på et ja, end på et nej. Men det er det ikke. Det kan vi se, når vi måler på det statistisk. Og det er så interessant, i traditionel salg er der ikke ret meget statistik. I traditionel salgsundervisning, traditionel salgstræning, salgsuddannelse er der ikke ret meget om statistik. På trods af, at vi jo egentlig bør bruge statistik til at måle på vores indsatser. Og derfor mener jeg, at den fremtidens, den nye salgsvirkelighed, det er, at vi søger et direkte nej tak eller et direkte ja tak. Og vi provokerer til det. Vi jagter nej. Det kommer vi til at snakke om i dag. Man har også haft en tendens til, at det har jeg selv gjort i traditionel salg, sådan overoptimisme på potentialet. Det skal nok gå, især hvis jeg skulle køre langt efter det. Det skulle nok gå det hele. Og der mener jeg, at vi i den nye salgsvirkelighed skal være meget mere realistiske omkring, hvad er potentialet i de kunder, vi har adgang til, eller de kundeemner, vi har adgang til. Og det skal jeg nok give nogle værktøjer til, hvordan vi prækvalificerer, hvordan vi postkvalificerer, og hvordan vi gør det. Og i den traditionelle salgsvirkelighed, i hvert fald den, jeg blev oprettet i, eller uddannet i, der var det meget mavefornemmelse. Der var mavefornemmelsen vægtet mere end fakta gjorde. Og der skal vi være bedre til at få sådan et indsigtsoverblik. Hvad ved vi? Hvad tror vi? Hvad mangler vi at vide? Og hvad er vi fuldstændig uvidende om? Versus mavefornemmelse. Vi skal altså jagte fakta. Fordi på rigtig mange kundeemner i min fortid, som aldrig blev til noget, der jagtede også nogen, der blev til noget. Der havde jeg bare en mavefornemmelse, men jeg var ikke faktasøgende, jeg efterforskede ikke på det. Og old school, som jeg ser det, det er push, pull, push, pull. Jeg skal presse, jeg skal pulle, jeg skal gøre, hvad jeg kan for at få kunden derhen, eller for at få kunden hen til mig. New school, det er choice, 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 valg, valg, valg. Se, det her webinar skal jo tage 1,5 time, inklusive noget spørgetid. Det er muligt, vi går over tiden, men det her, det er rigtig meget. Og jeg vil gerne give dig så meget værdi, som jeg overhovedet kan. Derfor har jeg lavet en hel række videoer og en hel række blogs og podcasts, der støtter op om det her, som du får links til. Nogle af de her, det er kun for dig. De er ikke offentliggjort endnu. Det er kun til dig, for at du kan få det her. Så du skal altså være opmærksom på, at alt det her kan jeg ikke nå at komme igennem på den tid, vi har sammen. Men jeg kommer igennem det, jeg mener er det vigtigste. Og du får mulighed for fordybelse. Plus det faktum, at vi to aldrig er fremmede fra hinanden, fra dette øjeblik, og så til den dag, jeg ikke længere eksisterer på den her planet. Du kan altid ringe eller skrive for sparring og input, og det koster ikke noget, i hvert fald ikke det første kvarters tid. Så kan det godt være, hvis vi skal snakke flere timer, jeg siger, nu skal du betale for det. Men et godt råd og en god sparring, det er du hermed hjertelig velkommen til at modtage i al fremtid, lige så lang tid jeg lever. Jeg mener, at traditionelt salg er slået ud. I hvert fald midlertidigt. Og det er den, fordi vi ikke længere kan gå ud og have de her fysiske møder. Og grunden til, at jeg mener, at det er slået ud generelt,
hvis ikke bare midlertidigt. Jeg mener faktisk ikke, at det er midlertidigt. Jeg mener faktisk, at generelt salg er holdt op med at virke, og det har det ikke gjort et stykke tid, vi har bare ikke opdaget det endnu. Men den traditionelle måde at lave salg på, i hvert fald stopper lige nu, hvor vi ikke kan købe til kunder, fordi de ikke engang er på arbejde alle sammen. Så hvad mener jeg, at traditionelt salg er? Traditionelt salg er bearbejder, overbevise som et verbum. Det har jeg allerede nævnt en enkelt gang. Det er nemlig at få noget til at få til at indse eller føle, at noget er sandt eller rigtigt. Det er altså en følelse, du søger at fremme hos en anden, eller en anden søger at fremme hos dig. Det er overbevise op mod overbevisning som et substantiv. Det er en ægte følelse, en ægte engagement, en ægte interesse. Det er en følelse inden i dig. Og det er her, jeg skiller vandene imellem traditionelt salg og imellem det nye salgsvirkelighed. Det er præcis her mellem overbevise og overbevisning. Fordi, og det vil jeg prøve at pointere, eller i hvert fald komme med en pointe på i forhold til nogle spørgsmål. Retorisk spørgsmål nummer et. Hvad har den stærkeste påvirkning? En følelse, der opstår, fordi en anden påvirker dig, eller en følelse, der opstår inden i dig? Og det er et retorisk spørgsmål forstået på den måde, at de fleste vil jo sige, jamen det er en følelse, der opstår inden i mig. Retorisk spørgsmål nummer to. Hvad vil du helst? Vil du gerne overbevise din kærlighedspartner om, at I skal være sammen? Eller vil du gerne, at din kærlighedspartner overbeviser dig? Ja, nu vil jeg jo påstå, jeg kender nogle mænd, der siger, det er min kone, der har overbevist mig. Men hvad vil vi reelt helst? Hvis vi nu skulle være fuldstændig ærlige, kunne vi godt tænke os, at vores kærlighedspartner har valgt os til, og ikke at vi har overbevist dem? Og kunne du godt tænke dig, at du havde valgt din kærlighedspartner til, og ikke at du blev overbevist om det? Det er i hvert fald et forhold baseret på meget usikker grund, hvis det er fordi, jeg er blevet overbevist, at jeg går i parforhold. Retorisk spørgsmål nummer tre er i virkeligheden det samme, nemlig hvad vil du helst? Hvis du skulle vælge, hvad du helst sælges til, hvor nogen skal overbevise dig, eller vælge til? Vil du sælges til eller overbevises op mod at vælge til i dit eget frivalg? Det kunne jeg godt tænke mig at spørge dig om. Mange gange, når vi er i salget, så tænker vi, jamen jeg skal sælge til. Og hele grundessensen, i hvert fald noget af grundpillen i det, jeg underviser i salgspiloterne, og alt, hvad jeg nogensinde har lavet, det er, at vi skal gå væk fra, at jeg kigger på mit behov, for at du køber mit produkt, og så over i, hvad er det, du vælger, kære kunde. Og så har jeg fundet ud af, at så bliver salgsprocesserne kortere, fordi selv hvis kunden vælger noget andet, så er det der tager allermest tid for mig i mit salg, det er ofte ubeslutsomme kunder. Så mange gange er det, eller de fleste gange er det bedre, at kunden tager et valg, også hvis valget er nej, end at jeg bliver ved med at skal jagte kunden igen og igen og igen. Lad os skynde os at gå videre og kigge på det næste, som også handler lidt om, hvordan vi ændrer adfærd. Hvordan ændrer du din adfærd? Så hvordan ændrer vi adfærd? Det er også ret vigtigt i forhold til kunder. Så det har jeg en holdning til, og den får du her. I det, jeg er overbevist om, at når du sælger, så glemmer du, hvordan du tænker og føler, når du køber. For langt de fleste mennesker vil gerne have følelsen af, at de har valgt til. Og det gælder selvfølgelig også for vores kunder. Kunder vil gerne vælge til mere, end de vil sælge til. Sælges til eller overbevises. Og det er faktisk hele grundledet i det, vi kommer til at snakke om, der hedder købsledelse, hvor jeg hjælper kunden til at tage nogle bevidste valg. Også hvis disse bevidste valg går væk fra mit produkt eller fra min ydelse. Det er jeg fuldstændig kold over for, fordi mit mål er at få kunden til at tage et valg. Og så er jeg ligeglad med, hvad valget er, bare det er noget andet end måske. Og det kommer vi også tilbage til. Godt. Det har været en stor forandring det her, så jeg vil også fortælle lidt om forandringer og om den her nye adfærd. Fordi jeg beder jo i hvert fald nogle af dem, der lytter til det her, om at ændre adfærd. Og der vil jeg snakke lidt om det her med, hvad er det, der starter eller hvad stopper, og hvad starter ny adfærd. Og hvis vi forestiller sig, at jeg er jo meget tyk, det er jeg ikke, jeg er i hvert fald ikke så tyk som ham her, og jeg ryger, og det er jeg en gang imellem, og jeg gerne vil gå fra at være tyk til at være tynd, og fra at være ryger til at være ikke ryger. Hvad sker der imellem de to tilstande? Og det ved vi allerede, hvad der sker nu. Typisk, hvis vi ikke har gjort noget, hvis vi bare siger, nu vil jeg tabe mig, eller nu vil jeg holde op med at ryge, nu vil jeg en ny adfærd, noget jeg er uvant med, fordi adfærd er jo det, vi er vant til det. Den nye adfærd er noget, vi er uvant med. Det er, der opstår kaos og dermed også forvirring imellem de to tilstande. Og det vil tage for lang tid for mig at gå ind i det her. Jeg har lavet en video til dig, hvor jeg taler om, hvad der stopper ny adfærd, og hvad der starter ny adfærd. Og den kan du se på det link, du ser her. Der bruger jeg et kvarter, eller faktisk 16 minutter og 38 sekunder, på at vise, hvad
vi kan gøre for at starte den nye adfærd, og hvad der typisk stopper vores nye adfærd. Altså både din, men også dine kunders. Men det tager for lang tid at komme ind i det her. Så den får du som en bonus oven i det her. En dybdegående, og den er ikke udgivet endnu, så det er kun til dig, og kun til dem, der deltager på det her webinar. Det er muligt at udgive den senere, men for nu kan du i hvert fald gå derind og kigge på den. Vi talte jo også om, at den nye salgsvirkelighed, der skal vi kunne læse kunden online. Vi skal kunne læse kunden mere bevidst. Og derfor skal vi gøre din ubevidste viden om kropssprog og mimik bevidst. Og det skal vi, fordi at online møder kræver opmærksomhed. Vi skal være mere opmærksomme. Og det betyder, at vi skal altså både træne det tekniske og det mentale før vores online-møder. Det skal være slut med learning by doing. Jeg har selv været inde i den i forhold til webinarer og online-møder, at i starten, der lavede den ene fejl efter den anden, så du kan lære af mine fejl. Og vi skal også formidle vores personlighed igennem ansigtssprogligt indhold, talestil og umiddelbar ro. Derfor har jeg også lavet en video kun til dig. Den er heller ikke udgivet endnu, men du får adgang til den, som jeg kalder det gode online-møde. Og det kan du se lige her. Og det får du også et link til sammen med alle andre links, du får. Det får du både nu, men også senere. Der får du sådan en PDF med alle vores links. Jeg har også lavet en komplet samling af alle de kropsprogsvideoer, jeg har lavet, og den har jeg også kun lavet til dig. Den er heller ikke udgivet nu, men her har du altså over en times video med alt det, der handler om kroppen. Altså om den nonverbale signaler, vi sender hinanden. Så hvis du har lyst til at gå i fordybelse af nonverbal kommunikation, ja, så får du over en time her med de sådan grundlæggende ting til, hvordan vi læser kropssprog. Og så har jeg lavet et online kursus i følelsens mik og mikromik, hvis du gerne vil læse ansigter. Det kommer du så til gengæld til at betale for. Det koster, jeg tror, det er 149 kroner for 7 dage og deroppe af. For mit vedkommende i hvert fald sige, at jeg har opdaget, at mange af de møder, jeg i gamle dage ville køre til København eller køre langt for, dem kan jeg nu bedre få kunden til at acceptere, at vi tager online, fordi kunderne er blevet vendet til under coronakrisen, at vi gør det her. Og det betyder, at jeg sparer en hel del tid, i hvert fald på de første møder. Jeg synes overhovedet ikke, man skal væk fra fysiske møder. Tværtimod. Men kan man sige, det første undersøgende møde, hvor vi ligesom skal lige finde ud af, hvad er deres behov, og hvad er det i virkeligheden, de kigger efter. Der kan vi nu tage en hel masse transporttid væk, og i stedet for at gøre det online. Jeg synes stadigvæk, at man skal argumentere for at mødes fysisk, for der sker noget i rummet, når vi mødes fysisk. Langt bedre og langt mere nemt at forholde sig til, og man bygger nemmere relationen op i en fysisk møde, end man gør i et online møde. Men vi bliver også nødt til at forholde os til, at der vil være nogle kunder, der vil være mere henholdende med at tage et fysisk møde, i hvert fald indtil vi har en eller anden form for vaccine eller flokimmunitet. Men det gør jo ikke noget, fordi de har allerede vendt sig til at bruge Zoom og Team og hvad ved jeg. Altid. Lad os komme videre og kigge på, hvad jeg har at sige om det, og især i den her tang om kvalificering. Den kommer her. Lad os gå over og snakke om kvalificering og netværk. Hvordan vi prækvalificerer, og hvordan vi laver netværk. Og nu får du nogle helt konkrete værktøjer. Den nemmeste måde at få mere omsætning på, det er at sælge mere til dem, der allerede er kunde. Og til min store overraskelse, så er der rigtig mange, der ikke ved, hvordan gør man egentlig det. Så nu får du en konkret metode. Spørgsmålet, om du vil bruge den, men du får den i hvert fald helt aldeles nu. Jeg ringer til mine kunder, enten nuværende eller inden for de sidste 2 til 3 år, og så spørger jeg dem om følgende. Hvordan oplever du at være kunde hos os? Og hvis det er nogle år siden, de har købt det, så hvordan oplevede du at være kunde hos os? Og så lytter jeg. Jeg lytter, og det er klart, jeg stiller mig åben for, at de kan komme med en masse kritik, men det er jo den slags kritik, der gør os bedre, især hvis de ikke, især hvis de holder op med at købe os, hvis de altså vil svare ærligt på det. Og vi har spurgt dem også om, selvom de så kunne sige, at det var rigtig godt, jamen, var der noget, vi kunne gøre bedre? Var der noget, vi kunne gøre bedre? Det var det, jeg vil sige. Var der noget, vi kunne gøre bedre? Så lytter jeg igen, og uanset hvor meget kritik de kommer med, så siger jeg tak for deres input. Og så spørger jeg igen, hvad gjorde vi så godt, hvis de ikke allerede har sagt det? Hvad gør vi godt, eller hvad gjorde vi godt? Og så spørger jeg, hvilke udfordringer har du, som vi kunne hjælpe dig lige så meget med? Det er jo under forudsætning af, at de har svaret overvejende positivt på det her. Vi ved statistisk, og nu er vi tilbage til statistikken, som traditionelt salg har det rigtig skidt med.
Statistisk ved vi, at når vi laver opfølgning på kunder og spørger dem, hvor glad var du, og kan vi hjælpe dig nu, så kommer 10-15% af dem i tanke om noget, vi kan hjælpe dem med nu. Så der ligger 10-15% omsætning til dig derude, hvis du kun har et eneste produkt, og de stadigvæk bruger det, det er de færreste, der har det, så ligger der omsætning og venter på dig. Udover at der også ligger god input og venter på dig derude, når du ringer til eksisterende eller tidligere kunder, eller nogen, der ikke har købt et stykke tid af dig, og spørger om de her ting. Hvad oplever du at være kunde hos os? Hvad kunne vi gøre bedre? Hvad gør vi godt? Og hvad for nogle udfordringer har du, vi kunne hjælpe dig lige så meget med, forudsat at det var overvejende positivt. Så der kan du allerede lægge mellem 10-15% omsætning ind i din omsætning i dag, for det vil ske, hvis du gør det metodisk og systematisk. Det er jo en af de måder, jeg definerer succes i salg på, det er, at vi gør det systematisk og metodisk, hvilket de fleste i traditionel salg ikke gjorde, og jeg heller ikke selv gjorde, da jeg ligesom var mere traditionel sælger, end jeg er i dag. Og jeg skal ikke være mere heldig end at sige, at jeg er jo også en gang imellem forfaldet til traditionel salg, for sådan er det med os mennesker. Vi falder en gang imellem tilbage til gammel adfærd. Den næst mest effektive måde at få nye kunder på, det er at få dine kunder til at anbefale dig til potentielle kundeemner. Og det vil så i samme samtale, kan du så sige, hvordan oplevede du at være kunde hos os, og så svarede de på det, og så kan du sige, hvem kender du, der skal have samme oplevelse, som du har haft, igen under forudsætning af, at en positiv oplevelse, de har haft, at den overlejende tilbagemelding, du får, det er, at det er positiv. Og så spørger jeg, må jeg ringe til dem og sige, jeg har talt med dig? Du skal ikke ringe til dem for mig, men må jeg ringe til dem og sige, jeg snakker med dig, og sige det, du lige sagde nu? Og hvis de sender negativt, så siger og også nævne, at du, det var du utilfreds med, eller hvad vil jeg? Men vær fuldstændig ærlig og tilbagelænende. Så vil, der er nogen, der vil sige, og det er sådan cirka 50-60%, der siger, jeg kan ikke lige komme i tanke om nogen nu og sådan noget. Men det er jo lige meget, hvis de sidste 50-40%, de rent faktisk siger, ved du hvad, du kan da prøve at ringe til John, eller Kim, eller Mogens, eller Henrik, eller Pernille, eller Ulla, eller Karina. Så får du altså nu et varmt lead ind til, hvem du kan ringe til og sige, nu har vi en fælles bekendt, vi har en fælles relation, og han eller hun er kunde hos os, og så har du altså et minut eller mere til, at de vil være imødekommende over for dig. Ene og alene, fordi I har en fælles relation. Og det kommer jeg også ind på i det her indlæg. Godt. Så vil jeg udfordre dig nu, for jeg vil bede dig om, når du er færdig med webinaret i dag, at liste 10, mindst 10 kunder, du drømmer om at blive leverandør til. Og du skal være konkret. Og det er her rigtig mange traditionelle sælgere, de stopper indsatsen. Det har jeg ikke lige overskud til, det har jeg ikke lige tid til, jeg skal også lave en PowerPoint, jeg skal også lave ditten, jeg skal også køre datten. Altså, de fleste, de har faktisk ikke sådan en liste med 10 drømmekunder, de gerne vil være leverandør til. Og det burde de jo have, de burde have sådan, det her, dem, de skal være mine kunder. Jeg er ligeglad med, hvordan de bliver kunder, vi kommer også til at snakke om kvalificering lige om lidt. Jeg er ligeglad med, hvad det er for nogen, men du bør have en liste af 10, mindst 10 kunder, du konstant arbejder på. Jeg har mødt sælgere, der har 352 kunder i deres kartotek, som de konstant arbejder på. Det er en illusion. Det gør de ikke. De fortæller bare sig selv, at de har 350 kunder, men det gør de ikke. De bruger i virkeligheden tiden på at ringe op og sige, nå, er John der i dag? Nej, det er han ikke. Hvad så med Pernille? Hun er der heller ikke. Okay, så skriver de ind i CRM'en, at den stadig er i live, den her kunde. Men det er den ikke. Han har jo ikke snakket med nogen, og han får ikke ringet tilbage. Så, den nemmeste måde, at du får kontakt til de her drømmekundeemner på, det er at bruge dit netværk. Og derfor vil jeg introducere dig for det, jeg kalder netværkscanvas. Og netværkscanvas er noget andet end kold canvas. Og jeg skal nok forklare, hvorfor at det er, hvad forskellen er. Netværkscanvas, som jeg definerer det, det er uopfordret at søge kontakt til en person i en virksomhed, hvor både sælgeren, det er jo altså dig i den her sammenhæng, og kunden, eller kundeemnet, har en fælles relation reference. En fælles ven, typisk bekendt, eller en samarbejdspartner, hvad ved jeg. Og at vi så kontakter dem åbent, fuldstændig åbent dagsorden med henblik på at sælge et produkt eller en ydelse. Jeg siger altså simpelthen til dem, jeg har snakket med Pernille, og Pernille har købt af mig, og hun har sagt, at det muligvis var noget for dig. Og jeg ringer simpelthen til dig, fordi jeg vil elske, og det er de ord, jeg bruger, hvis du valgte mig som din foretrukne leverandør på det, du så sælger. Det er sådan, jeg gør det. Og det der er pointen, det er, at sælgeren kender kun indirekte personen i virksomheden, og den potentielle kundeemne kender kun indirekte sælgeren. Og det er her, netværkscanvas kommer ind i modsat kold canvas. Der er altså dig, der er sælgeren, og så den potentielle kundeemne, som vi så kalder Ulla nu. Og der er jo så den i det, at vi har Pernille imellem os. For Pernille sagde, prøv at ringe til Ulla. Så nu har vi altså en relation via association. Vi har altså et forhold at vedligeholde og holde intakt. Det vil sige, at sælgeren tænker, at jeg skylder Pernille at opføre mig ordentligt, og
den potentielle køber tænker det samme, jamen jeg skylder Pernille at opføre mig ordentligt. Og så har vi ikke længere et koldt canvas, nu har vi et canvas, vi kan arbejde på. Og det er fremtidens måde at gøre det på, og det bliver allerede udstrakt og gjort det her. Men du skal gøre det, i stedet for at gøre det intuitivt og sådan diffus, så skal du gøre det bevidst. Du skal altså helt bevidst bruge den her form for netværkscanvas til det. Jeg får også tit udfordringen med at sige, at netværkscanvas, det er meget godt, Tone. Jeg har 6 kontakter, og jeg har været rundt ved dem alle sammen, og de har alle sammen sagt nej tak, og nej tak, og nej tak, og nej tak, og nej tak. Så nu er der ikke flere. Der er ikke flere, jeg kan spørge. Men det er jo pointen her, er jo, at når du spørger dine nuværende kunder, og de så siger, at der er ikke noget, du kan, jeg har ikke brug for at købe noget lige nu, så kan du jo i stedet for at afvise dem sige, hvem kender du, der også eller muligvis kunne have brug for det. Og alle mennesker i hele verden, de kender minimum 3 mennesker. Det er ikke sikkert, at de kender 3 mennesker, der kunne have brug for det, men nu kommer det. Nu spørger du til deres netværk. Når du først har afklaret, om de har brug for det, så spørger du til deres netværk. Og så er det, der sker noget magisk. Så vil der helt sikkert være en af dem fra det netværk, der er interesseret i at tale med dig. Og nu har du så et nyt netværk. Nu er der en ny gren på dit netværk. Du har ikke udtømt alle dine netværksmuligheder. Nej, for du bruger dem, der sagde, nej, jeg har ikke brug for dit produkt lige nu. Jeg skal ikke have mere salgstræning, Tone Evald. Jeg skal ikke have mere noget som helst. Men så spørger jeg, kender du nogen, der måske skal? Og så ringer jeg til dem. Så kontakter jeg dem. Og så spørger jeg dem på den måde, som jeg kommer til at lære dig lidt senere. Så det er den her måde, du skal tænke på et netværkscanvas på. Og det er noget nok nemmere, især i tiden, hvor vi ikke kan komme ud og besøge kunder og komme på messer og formelle netværk og alting er online, så er det en af de mere effektive. Det er det i øvrigt også, selvom det ikke var det, hvis du spørger mig. Men vi har jo en tendens til at forfalde til det, vi plejer at gøre, så derfor er traditionelt salg stadigvæk stort set udslagsgivende. Godt. Og det fører mig så over til at sige, hvad er forskellen på netværkscanvas og koldt canvas. Den letteste måde at øge dit salg på, det er at sælge mere til dem, der har købt af dig før. Tak, den har vi været over. Den effektive vej til nysalg og nye kunder, det er at bruge eksisterende relationer til at åbne for dialog hos potentielle kunder. Det er hårdt arbejde, det er derfor, at man ikke gør det. Det ligner hårdt arbejde, det her. Og det er det også. Det er hårdt arbejde. Men koldt canvas er jo enormt hårdt arbejde. Det er enormt hårdt arbejde at lave koldt canvas, fordi man får flere nejer, end man får jaer. Hvorimod netværkscanvas, det opbygger netværk. Så selvom de ikke vil købe noget, så er det jo en ny kontakt, du har fået. En ny mulighed for det. Og derfor mener jeg, at koldt canvas er STEN død. Sten død. Man bør ikke bruge det mere. Det har jeg også skrevet en blog om, der hedder, hvordan du gør koldt canvas effektiv, og det gør du ved at lade være, og så gør du netværkscanvas i stedet for. Det har jeg skrevet og lavet videoer om og alt muligt andet. Se. En ting er, hvad jeg står her og taler om, og hvad jeg har fortalt jer om, men det er ret vigtigt at tage med i det her, at en af de ting, vi ofte glemmer i salget, fordi vi hele tiden har den her sense of urgency, den her, vi skal virkelig skynde os ting, det er, at vi i virkeligheden får meget bedre resultater, når vi skynder os langsomt, men det kræver, at vi skal tænke mere, og det er krævende for hjernen. Så derfor er det, at koldt canvas ofte vinder, fordi så føler jeg det mindste, at jeg gør noget, men hvis vi måler på, hvor effektivt det er over tid, så er det langt mindre effektivt, end hvis jeg skynder mig langsomt og bruger netværkscanvas. Så jeg anbefaler, og det er jo heller ikke noget problem her, fordi det er jo med på jer, der ser det, at man bruger netværkscanvas. Udmærket. Lad os komme videre ind i det, og gå et skridt videre ind i, hvordan kvalificerer vi så vores kunder? I den traditionelle salg, den jeg kommer fra, der kvalificerer man typisk på, hvor tryg man føler sig, eller så gør man ikke noget, indtil man mangler omsætning og indtjening. Og så bliver man så risikovillig, at man laver kold, ukvalificeret, diffust opsøgende salg. Og de fleste sælgere, jeg nogensinde har mødt, de laver ingen metodisk systematisk kvalificering af sælgere. Der skal nok være nogen, der gør, men langt de fleste, de laver ikke metodisk systematisk kvalificering af kunder. Salgsindsatsen er tilfældig, diffus og løsstyret, og i bedste fald baseret på en intuitiv og kortsigtet kvalificering. Så det, jeg vil give dig nu, det er et værktøj, jeg har stjålet fra en Nobelprismodtager i økonomi, der hedder Daniel Kahneman. Og det er nemlig en metodisk og systematisk kvalificering, og jeg skal huske at sige, at den er tidskrævende, den er mere omstændig, men den er også langt mere effektiv. Og du skal selvfølgelig kun tage den til dig, hvis det, du gør i dag, de fører dig til det. Du skal selvfølgelig kun tage den til dig, hvis du ikke får det, du gerne vil have. Hvis din kvalificering i dag fører dig til det resultat, du ønsker, så skal du glemme alt, hvad jeg siger nu. Men det lugter af hårdt arbejde, for du skal tænke dig om, inden du tager telefonen, og du skal tænke dig om, hvad for nogle kunder vil jeg gerne have, og skal vi lave en kvalificering af de her kunder. Så vær over med mig nu, for nu vil jeg vise dig, hvor enkelt det grundlæggende er. Vi skal altså vælge bevidst, hvem jeg lægger indsatsen på.
Og det gør jeg, inden jeg har lavet indsatsen. Og det gør jeg ved, at jeg allerede nu definerer for mig selv, hvilke 5 parametre er vigtige ved en god kunde for mig. Og nu kan jeg jo kun fortælle dig, hvad jeg gør i salgspiloterne. Og du skal selv vælge dine egne 5 parametre. Men det jeg gør, det er, at det her de 5 parametre, jeg vælger. Jeg kigger på, hvad er deres sandsynlige uddannelsesbudget. Det er typisk noget, jeg gør ud fra, hvad de har i omsætning. Eller hvad jeg kan undersøge på nettet, at de er for nogle typer. Jeg kigger også på antallet af potentielle deltagere, fordi når jeg sælger salgsuddannelse, så falder min totale pris jo alt efter, hvor mange mennesker der er. Jeg skal have 30.000 kroner om dagen for at stå i et rum, men hvis der er 60 mennesker i lokalet, så koster det jo noget mindre, end hvis der er 3 mennesker i lokalet. Så kigger jeg meget på ledelsens indstilling. Det gør jeg, fordi jeg har brug for, at ledelsen har den indstilling, der skal til for at forstå det, jeg siger. Så ledelsens indstilling er meget vigtig for mig i mit arbejde ud i salgsundervisning. Jeg kigger også på, hvad er virksomhedens værdi og selvopfattelse, fordi nogen køber mig med den indtryk af, at jeg er sådan en hurtig sælger, en hurtig knipper sælger sko, og hvis de sådan noget, de leder efter mig, så skal de ikke have det. Så jeg vil være sikker på, at virksomheden har nogle værdier og en selvopfattelse, der er sammenlignelige med mine egne værdier. Og den sidste parameter, jeg kigger på, det er, hvad er min personlige relation til virksomheden eller til nogen i virksomheden. Og jeg synes, den 5., den skal du altid have med, fordi den vil alligevel påvirke dig. Kender jeg nogen i den her virksomhed? Når jeg nu har de her 5 parametre, så gør jeg følgende. Så giver jeg hver af de 5 parametre et point fra 0 til 5. Så hver af de her parametre, også selvom det er intuitivt, selvom det kun er en fornemmelse, jeg har, så er det stadigvæk en bedre fornemmelse end en intuitiv diffus indsats. Så det er stadigvæk en bedre fornemmelse. Og jeg kan rent faktisk ved at efterforske og lave indsigtsoverblik, hvad ved jeg, hvad tror jeg, hvad kan jeg finde ud af, ofte komme ret tæt på virkeligheden. Og mange gange kan jeg jo gøre det ved bare at spørge. Så nu forestiller vi, hvis vi kigger på de her 5 parametre, og nu giver point til en virksomhed A og en virksomhed B. Virksomhed A. Jeg kigger på deres uddannelsesbudget. Det er en 4. Den er altså god. Så kigger jeg på, hvor mange deltagere kunne der være. Det er en dårlig. Der er kun 6 sælgere i den her virksomhed. Så der er ikke så mange. Det ved jeg kan være et problem i forhold til min pris. Så kigger jeg på ledelsesindstilling. Tja, den er under gennemsnit. Jeg kan ikke helt, fordi mange gange så søger jeg på nettet. Jeg søger på, hvad de skriver om de forskellige ledere og hvad de skriver om sig selv. Mange gange så kan du ved at læse om virksomheden, altså om os på virksomheden, der kan du rent faktisk læse ret meget om, hvordan ledelsen ser sig selv og hvad for nogle værdier de har. Og der kan du også kigge på, hvad er virksomhedens værdier og selvopfattelse. Og i det her tilfælde er det begge to sådan under gennemsnit i forhold til, hvad jeg gerne vil have. Og hvad er min personlige relation til virksomheden? Det er sådan 4 til virksomhed A her, fordi jeg kender Brian. Og Brian og jeg, vi har engang gået meget i byen sammen tilbage i de gode gamle dage, da jeg boede i Horsens. Og ham kan jeg rigtig godt lide. Jeg tror også godt, rigtig godt, han kan lide mig. Og hvis jeg ikke havde gjort noget, så ville jeg have lyst til at komme over til Brian, fordi at jeg kendte Brian. Jeg ville ikke have lavet den her. Jeg ville bare have sust over, fordi jeg er sådan et menneske, der gerne vil snakke med mennesker, jeg godt kan lide. Men nu gør jeg jo det i stedet for, at jeg lægger det her sammen. Så 4 plus 1 plus 2 plus 2 plus 4, det er lige med 13. Det dividerer jeg så. Jeg vægter alle 5 parametre ens. Det dividerer jeg med 5, og så får jeg 2,6. Næsten ok gennemsnitligt. Modtaget. Så tager vi altså virksomhed B nu. Så siger vi, hvad er så virksomhed B? Ja, det er en 5'er på uddannelsesniveau. Det er en 4'er på potentielle deltagere. De har 30 eller 35 mennesker, der potentielt kunne deltage. Ledelsens indstilling, når jeg læser om ledelsen, og det jeg kan se om ledelsen, det er en 5'er. Det er altså fremragende. Jeg kan virkelig godt lide den. Deres værdier og selvopfattelse er god i forhold til min egen. Og relationen, den er rigtig. Den er altså under gennemsnit. Jeg kender kun perifært nogen. Jeg kender måske slet ikke nogen i virksomheden. Jeg kender en, der kender en i virksomheden. Og hvis jeg ikke havde gjort det her, så ville jeg hellere have taget virksomhed A op mod virksomhed B. Fordi i virksomhed A, der kendte jeg jo Brian. Men nu lægger jeg det her sammen, og så får jeg 5 plus 4 plus 5 plus 4 plus 2. Det bliver 20, det bliver med 5, det er lige med 4. Det er god. Det her, det er essensen i, hvordan du bør lave effektiv kvalificering. Det er meget bedre end mavefornemmelseskvalificering, eller meget bedre end sådan en diffus kvalificering. Det er mange, mange, mange gange bedre. Og du kan meget, meget, meget nemmere være sikker på, at din indsats er på forholdsvis kvalificerede kunder. Og så kan man jo bare stille spørgsmål, hvor vil du lægge din indsats på nye og nuværende og eksisterende kunder på en 2,6 point eller en 4 points kunde. Det er jo åbenlyst det her, hvis du gider at lave det.
Og nogen siger, at jeg kontakter alle kunder. Og det er fint, hvis du har tid til det, så har du også mere end 24 timer i døgnet. Hvis du har tid til at bare at kaste din tid ud, fordi vi har kun 24 timer i døgnet, og det kommer vi også til at snakke om lidt. Så det, jeg siger til dig, det er, at du skal få det her gjort. Få det her gjort. Og således formidlet prækvalificering eller kvalificering i det hele taget, en helt anden måde at kigge på det her med, hvordan vi kvalificerer kunder på. Og jeg er med på, at noget af det er mavefornemmelse, noget af det er et i bedste fald kvalificeret gæt, men, og det er ret vigtigt det her, det er bedre end mavefornemmelse. Når vi kigger på en helhed, skiller delen ad, kigger på hver enkelt del og sætter dem sammen igen, så får vi et bedre billede af helheden, end hvis vi bare kun kigger på helheden. Altså vi kigger på hver enkelt træ i skoven, så får vi et bedre billede af hele skoven, end vi bare kun kigger på skoven. Så skal du så bare love dig selv, at du så også nu gør det, fordi det er nemlig mere besværligt. Altså man føler ikke, man drifter faktisk. Fordi det er nemmere bare at tage telefonen og ringe til en ukendt kunde, eller køre ud til et fuldstændig diffuse møder et eller andet sted ude i verden. Men at bruge den her prækvalificering, det er at skynde sig langsomt, men det er langt mere effektivt, end bare at sådan, tage telefonen og så intuitivt ringe til dem, man sådan lige tror, man har brug for. Den næste indlæg, for det her, det var jo kvalificering. Så nu skal vi over have fat i, hvordan vi så forholder os til det. Hvad gør vi først? Den kommer her. Lad os gå over i første kontakt, så indsatskvalificering i den nye salgsvirkelighed. Og det, der er mit fokus her, det er det, jeg kalder kvalificeret indsats. Fordi jeg forholder mig til det faktum, at der er 24 timer i døgnet, og det er der for os alle sammen. Det er der 5 dage om ugen, eller 7 dage om ugen, men 5 arbejdsdage om ugen, medmindre man også gerne vil arbejde i weekenden. Og der er også nogle af os, der er familie og alt muligt andet, så vi kan jo ikke arbejde 100 timer om ugen alle sammen i ret lang tid ad gangen. Så mit fokus er altså på så lille en indsats som muligt, før en afklaring på, om kunden vil købe eller ej. Og det betyder faktisk, at når jeg nu har lavet alt det her kvalificering, og jeg har lavet mit netværkscanvas og alt det her, jeg så kommer i kontakt i første indgreb med kunden, der spørger jeg, og det her er angstprovokerende for mange sælgere, har I taget en beslutning om et køb eller en forandring? Altså ikke af dig eller din virksomhed, men sådan generelt. Og det gør jeg altså, selvom det er mig, der ringer først, og det er mig, der siger det. Jeg siger, jeg vil gerne snakke med dig om salgsundervisning eller salgsuddannelse. Giver det mening for dig? Og så siger de, det kan godt være, det gør det. Men har I besluttet jer for, at I vil lave salgsundervisning? Har I besluttet jer for, at I vil investere i det her, inden vi snakker videre? Så jeg spørger faktisk også til budgettet, til tid, til penge og til mandskab. Og det gør jeg altså, og det lyder måske frækt det her. Det er der mange, der siger, at det er meget aggressivt. Men jeg spørger ikke på, om de har besluttet sig for at købe Tony Evald Clausen og salgspiloten og menneskekender. Nej, jeg spørger, om de har taget en generel beslutning. Jeg gør det især på folk, der ringer til mig. Har I taget en generel beslutning om, I vil lave noget om? Eller I vil lave det her køb? Og har I allerede gjort jer tanker om, hvad budgettet er? Min fokus er nemlig på en afklaring af kundens umiddelbare tilstand i forhold til en forandring. Og som jeg sagde før, hvem kom først? Jamen det er lidt lige meget selv, når det er dig, der er sælgeren, der først tager kontakt, så bruger du metoden, fordi formålet er netop at sikre, at I ikke spilder hinandens kostbare tid. Og det siger jeg også til kunden. Jeg siger til kunden, nu stiller jeg nogle spørgsmål. Jeg bebuder et hårdt spørgsmål. Nu stiller jeg nogle spørgsmål. Hvis det giver mening, hvorfor giver det mening? Altså, giver det mening at snakke med mig om salgsundervisning? Ja, det gør det faktisk. Så spørger jeg, hvorfor? Har I taget en beslutning om, at vi vil have det? Så giver det mening, og hvorfor bliver de spørgsmål, du skal stille, når du går ind i den her, hvor du siger, har jeg taget en generel beslutning, ikke en specifik, har jeg taget en generel beslutning, og har jeg allerede gjort tanker om investering i tid, penge og mandskab? Fordi hvis du bare er lidt erfaren i salg, så ved du godt, at en af de ting, der nogle gange lander på, det er, at man siger, vi vil faktisk have en forandring, vi vil faktisk gerne købe det her, vi har ikke råd til det, eller vi har ikke tid til det lige nu, eller det bliver ikke lige nu, fordi vi har ikke de rigtige folk, og hvad ved jeg. Du skal altså hjælpe kunden og dig selv til en hurtigere erkendelse, om det giver mening for begge parter. Og nu kan du nok godt mærke, i hvert fald nogen vil kunne mærke nu, angsten som kom krivende. Fordi det er forholdsvis angstprovokerende, det jeg siger her. Det er meget, meget anderledes. Men resultatet, og det er det, jeg lover dig, det er, at du sikrer dig mod møder, fordi kunden føler sig forpligtet. Fordi de synes, du er flink i telefonen, eller fordi de synes, du er en rar mand, eller de vil helst, eller en rigtig rar kvinde, og de vil helst ikke sige nej til dig. Du må da gerne lige komme forbi til en kop kaffe. Det gør jeg kun, og det kommer vi til, hvornår jeg gør det. Det gør jeg kun, hvis der er sådan 3 udfald. Jeg skal altså hjælpe kunden til en afklaring, og sælgeren, det er jo så dig, skal søge 1 ud af 3 beslutninger hos den her kunde. Så når du første kontakt og den her kvalificering, indsatskvalificering, hvor meget indsats skal jeg lægge på den her, der skal jeg lande på en af de her 3. Ja, de beslutter at købe noget nyt, og nu skal sælgeren så byde ind med en løsning. Altså ikke købe noget nyt af dig, det er meget vigtigt, og du forstår det her, men at de vil lave noget andet, end det de gør i dag. De vil købe noget andet, end det de gør i dag, eller vælge noget andet, end det de gør i dag.
Også selvom de, uanset hvad det er, om det er noget, de har købt i forvejen, eller om de ikke bruger det her produkt, det er fuldstændig ligegyldigt. Udfaldsrum 2, de vil stoppe med processen, altså med dig, og så lever de med nuværende tilstand, altså status quo. Jamen, ved du hvad, det giver ikke nogen mening lige nu. Du er fuldstændig, det kunne egentlig være meget interessant at høre om det der, men jeg tror ikke, vi får det ikke implementeret i år eller næste år, hvad ved jeg. Eller tredje udfald, undersøge, om der er andre måder, end den oprindelige tænkte på at få det ønskede resultat. Og jeg tænkte jo, at du skulle have salgsundervisning, men det kunne egentlig være, at jeg skulle holde op med at lave salgsundervisning, og i virkeligheden så skulle jeg rådgive dem. De har måske mere brug for rådgivning over i ansættelse af sælger, eller hvordan de styrer de sælger, de har i dag, eller ledelsesrådgivning, eller hvad ved jeg. Du skal altså, hvis du vil være i den nye virkelighed sammen med mig, husk regel nummer 1, det er jo mine holdninger og mine tanker, men herover hvor jeg er, der er jeg meget fokuseret på disse tre udfaldsrum. Fordi jeg ved, at jeg kun har 24 timer i døgnet. Og jeg har en kone og 3 børn og alt muligt andet, jeg også skal. Hvem bruger jeg min tid på? Og jeg vil kun bruge min tid på dem, der er afklaret. Og så er der en enkelt undtagelse. Så hvis de svarer ja, nej eller nej, ja eller nej, nej, så bliver mit fokus på at hjælpe kunden til at blive afklaret på den generelle beslutning. Og det er det, jeg kalder beslutningsledelse eller købsledelse. Så bliver du mere facilitator og beslutningsleder end traditionelt sælger. Og så stiller jeg de her 5 spørgsmål, som du vil høre mig komme til, når vi kommer ned i købsledelsen lige om lidt, kom og uddybe for dig. Hvad gør du nu? Hvad virker godt? Hvad kunne være bedre? Og skulle I skifte til noget andet? Hvad skulle det så være? Kan du beskrive det? Og kan, hvis nu skiftet blev en fiasko, hvordan blev det til en fiasko? Og hvor meget vil I have det her i forhold til noget andet kunne få? Så alle andre udfaldsrum, ja ja, ender med det her. Der stiller jeg de her faciliterende spørgsmål, som vi kalder de 5 spørgsmål. Hvad gør jeg nu? Hvad virker godt? Hvad kunne være bedre? Vi skulle skifte til noget andet. Hvad skulle så være? Og jeg er helt med på, at nogen kan opleve det her som meget angstprovokerende. De vil meget hellere fortælle om deres eget produkt. Men det skal du vente med. Du skal vente med at fortælle om dit eget produkt. For de her 5 spørgsmål hjælper kunden til at forstå sig selv bedre. Og de fleste kunder ved faktisk ikke altid, hvad de gerne vil have. Ofte ved de mere, hvad de ikke vil have. Hvis svaret er ja, ja, så har jeg fokus på det, jeg kalder præmødespørgsmål. Det er altså nogle spørgsmål, jeg stiller den, inden vi mødes, om det så er online eller det er fysiske møder. Så nu er jeg fokus på præmødespørgsmålet, jeg er på mødeaftalen og på at lave købsledelsen af den. Og i præmødespørgsmålet, der spørger man, hvad skal resultatet være? Hvornår ved I, det er den rigtige løsning, I har valgt? Hvad har I gjort indtil nu? Hvad er jeres budget, hvis I ikke kan sige det sådan? Hvad tror I, jeres budget er, hvor vi er indenfor? Og hvis vores fælles indsats fejler, hvorfor og hvad skete der? Det spørger jeg kunden om i det øjeblik, vi har aftalt et møde, så siger jeg, du må gerne gøre dig tanker om det her, og så sender jeg også de her præmødespørgsmål. Den kan lige tage dem op igen. Det sender jeg faktisk på en mail til dem og siger, det må I gerne svare på, når jeg fremkommer, eller når vi mødes online. Hvad skal resultatet være? Hvornår ved du, det er den rigtige løsning, du har valgt? Hvad har I gjort indtil nu? Hvad er jeres budget? Og hvis vores fælles indsats fejler, hvorfor fejler den så? Hvis det ikke er et fysisk møde, hvor jeg fremkommer, men et online møde, så er jeg begyndt at lave det, jeg kalder præmødevideoer. Og det vil sige, at jeg sender altså spørgsmål på en mail, men sammen med mailen, der sender jeg også en YouTube-video, hvor jeg har optaget mig selv. Så jeg sender det her på en mail, og så vedhæfter jeg et link til en introvideo med mig, hvor jeg nævner kundens navn og de ting, vi aftaler om, hvornår vi skal mødes. Så lægger jeg den op på YouTube. Og det er en sådan sikring for, at alle dem, der kunne deltage i mødet, eller kan have en mening om mødet, de faktisk kan se dig. Og grund til det på YouTube, det er fordi, det er jo gratis. Du kan oprette en kanal på YouTube i løbet af cirka 6-8 minutter. Det er fuldstændig gratis. Det er forholdsvis nemt at gøre. Det kræver ikke noget teknik. Hvis du kan finde ud af at optage på en telefon, så kan du, eller på din computer, så kan du gøre det her. Ja, du skal lære det, men vil du lykkes. Fordi jeg laver det for hver eneste kvalificerede kunde, jeg har et møde med, især når det er online møder. De har set mig, de har hørt mig. Og jeg vil godt lige give dig et eksempel på, hvordan sådan en præmødevideo kan se ud, som jeg har optaget på forhånd. Det har jeg forberedt. Goddag firma X og Jens Jensen og enhver anden, der må se den her introduktionsvideo fra salgsplanerne og mig, Tony Evald Clausen. Vi har aftalt et møde den 22. kl. 13 på jeres adresse, hvor vi skal tale om salgsudvikling og salgsuddannelse af jer og jeres gode kollegaer. Og den her video er egentlig bare for, at I har fået en indtryk af, hvem jeg er, og også for at minde jer om de her præmødespørgsmål, jeg har sendt til jer, som jeg meget gerne vil have i forhold til, for det vil gøre vores møde mere effektivt, det vil gøre det nemmere for jer at navigere i jeres egen beslutning, og nemmere for mig at se, om vi i fællesskab kan få succes med en eventuel indsats. Så hvis I kan beskrive, hvad skal resultatet være, I kan beskrive den perfekte løsning, det vil være rigtig, rigtig brugbar. Også lidt gjort nogle tanker om, hvad har vi gjort indtil nu, og hvad vil vi gerne gøre i fremtiden.
I må også meget gerne have en idé om, hvad budget er, ikke kun sådan i penge, men også i tid og i mandskaber, hvem vil vi gøre det. Og sidst, men ikke mindst, og det er ret vigtigt, det er, hvis vores fælles indsats fejler, hvorfor fejler den? Jo bedre I har svar på de spørgsmål, inden vi mødes den 22. kl. 13 på jeres adresse, jo bedre kan vi sammen finde ud af, om der er grobund for et fælles indsats og en fælles udvikling, hvor vi hjælper hinanden hen imod det, I gerne vil. Har I spørgsmål eller ønsker I mere information, så er I velkommen til at ringe til mig på 2016 62 50 eller skrive til tony@salgspiloten.dk. Jeg glæder mig til den 22. kl. 13. På gensyn. Og jeg er selvfølgelig med på, at det her er meget anderledes, end de fleste er vant til. Jeg er også med på, at det giver sådan en, kan i hvert fald kan give en angst inde i dig, at det er lidt mere udfordrende, end jeg er vant til, og jeg troede, man skulle lave relationssalg, og vi skal få det gode forhold, og det er jo fuldstændig rigtigt, men det gode forhold imellem dig og en kunde, det er jo et ligeværdigt forhold. Altså de gode kunder, vi har i vores liv, det er dem, vi er ligeværdige med, hvor både kunden har noget, altså hvor kunden står tilbage med oplevelsen, at de får præcis, hvad de betaler for, eller mere, end hvad de betaler for. Men hvor du også oplever, at det er både lønsomt og givende, mentalt og fysisk og psykisk, for dig at være leverandør til dem. Det kan godt være, at vi har, altså nu, jeg har i hvert fald haft nogle kunder, for eksempel, jeg var træt af, at jeg skulle køre ud til. Altså, jeg tænkte, om jeg gør det for pengenes skyld. Det er bare en rigtig dårlig motivator at gå ud til kunder, fordi man gør det for pengenes skyld. Man skal jo gøre det, fordi der er et ligeværdigt forhold mellem dig og mellem kunden. Og de her spørgsmål kan hjælpe dig til det, selvom det godt kan virke lidt angstprovokerende. Så lad os skynde os at gå videre til, når vi går ind i mødet i fremtiden. Den kommer her. Så kort sagt, i fremtiden, så bør du kun tage møder med kundeemner, hvis de har disse tre markører. De har taget beslutning om forandring, og de har en idé om, hvad deres budget er i tid, penge og mandskab. De har ikke taget beslutning om, det er dig, de skal købe fra, men de har taget en beslutning om, ja, vi skal have noget træning, eller vi skal have det her produkt, eller vi skal have noget andet. Eller hvis de ikke kan sige det, så er de villige til at beskrive, hvad de mangler at vide for at kunne tage sådan en beslutning. Og de kan begynde at skitsere, hvad er budgettet. Hvis disse to ting ikke er på plads, hvis der ikke er en af de to ting, så er der kun en anden grund til at møde med dem. Og det er, hvis jeg har en fælles relation, der har anbefalet mig. Så hvis Pernille ringer til mig og siger, at jeg er blevet anbefalet af Ulla at ringe til dig, og jeg vil gerne have et møde med dig, så tager jeg ofte mødet, også selvom de er uafklaret på både budget og på beslutningen. Og det gør jeg for at vedligeholde min relation til Pernille. Hun har været så flink at anbefale mig, så tager jeg faktisk mødet med dem, både online og fysisk. Og det er et valg, jeg tager. Du kan jo selv vælge, om du vil gøre det, men det gør jeg simpelthen en eller anden for at vedligeholde den relation, jeg måtte have til hende eller ham, der har anbefalet mig. Men det, der er pointen i det her, det er nemlig med færre møder og flere ordre. Hvem bruger du din tid på? Du har kun 24 timer i døgnet, og du skal både sove og spise og på toilet og alt muligt andet, og også forhåbentlig være noget for din familie. Og det er derfor, jeg skal ind til bedenet. Det er kun mennesker og virksomheder, der har taget beslutningen, altså den generelle overbevisning om at lave forandringer og har en idé om, hvad deres budget er, eller dem, der er villige til at gå ind i en diskussion om, hvad de mangler at finde ud af for at kunne tage den beslutning. Eller den her fælles relation, vi har, hvor jeg gør det for at vedligeholde min relation, uden det store håb om, at jeg faktisk får kunden, fordi når de er uafklaret, altså når mennesker er uafklaret, så vælger de typisk det, de kommer, det de er i nu. Når de er i tvivl, så vælger de det der. Det er den der gode gang, hvis du er i tvivl, så lad være. Og det gør de fleste mennesker. Det kalder man faktisk status quo bias. Det taler jeg også om i den video, jeg har lavet til dig, der handler om, hvad der stopper og hvad der starter ny adfærd. Til min store overraskelse får jeg faktisk gang imellem ret meget modstand, også fra rigtige sælgere, altså sådan nogen, der lever af at være sælgere, på noget af det her. Og det gør jeg, fordi det jo bryder med, at man kan høre det som en sådan indirekte kritik af, hvad de gjorde i fortiden. Derfor er jeg aldrig nogensinde nær med at indrømme, at jeg også har gjort det. Og jeg er også en gang imellem, især hvis jeg er presset og lidt stresset og lav på energi, kommer til at gå til traditionelt salg og lave traditionelt salg i stedet for det nye salgsvirkelighed. Det erkender jeg. Men bare fordi jeg gør det, behøver du ikke at gøre det. Det kræver noget øvelse, det kræver noget indsigt. Så skide godt. Super, tak for det. Lad os skynde os at gå videre og kigge lidt på, hvordan vi får summet alt det her op. Og så snakker jeg nu om det, jeg kalder købsledelse, som i grundlæggende er kernen i det, vi laver i salgspilonene. Købsledelsen er sådan den helt store paradigmeskifter fra traditionelt salg, og så over i det nye salgsvirkelighed. Og så kommer vi til mit hjertesbarn, nemlig købsledelse. Og jeg skal lede dig igennem nogle idéer om, hvorfor man køber, og hvornår man køber. Det bliver jeg nødt til for, at du forstår hele pointen med den her kognitive terapi, som vi faktisk laver på kunden. Og
Det kræver, at du accepterer min præmis. Min præmis er, at man køber først, når man har oplevelsen. Og den kan jo så godt være faktuel, men det er typisk en følelsesmæssig oplevelse af, at man har overblik over det, man skal købe. Altså man kan overblik over alle de ting, ikke bare selve produktet, men alle de ting, der bliver påvirket af, vi køber produktet. Så er vi parat til at købe. Vi skal også have taget beslutningen. Det lyder mærkeligt det her, men der er helt vildt mange mennesker. I de, hvad ved jeg, 30 år, jeg har været sælger nu, har jeg mødt masser af mennesker, som gerne vil have møder og gerne vil have tilbud. Og så endte det med, at jeg fandt ud af, at de har faktisk ikke taget nogen beslutning. De var stadigvæk midt i en beslutningsproces, hvor de faktisk ikke havde taget nogen beslutning. Så de var egentlig et sted, hvor de ikke var. Så de køber altså først, når de har taget beslutningen om at købe. Det skal vi altså finde ud af. Vi skal også finde ud af, om alle kulturbærerne er enige i den beslutning. Altså er dem, der skal gennemføre, at vi køber det her, den her ydelse, det her produkt, der, er de enige? Og der siger traditionelt salg, at vi kun skal snakke til beslutningstageren. Og det er noget vrøvl, fordi beslutningstageren alene kan ikke gennemføre et køb i en virksomhed. Det kan det måske på sådan en enmandsvirksomhed, hvor der er en eller to ansatte, men i ret meget mere end det, så er beslutningstagerne jo påvirket af dem, der skal gennemføre det. De er påvirket af ting, du slet ikke kan forholde dig til. Det er også lavet en video om, der handler om, at du skal aldrig lade din kunde blive din interne sælger, og du skal altid forstå, hvad kulturbærende er. Det kan ikke nå at gå i bund med i dag, men du vil finde linket i den pdf, du får til aller sidst. Vi skal også være sikre på, at ressourcerne er der. Fordi det kan godt være, at de har overblik. Det kan også godt være, at de har taget beslutningen. Det kan også godt være, at der er enhed i kulturbandet, men ressourcerne er ikke til stede. Og det er ikke kun penge, jeg taler om her. Det er tiden, det er uddannelsen, det er mandskabet, det er pladsen, det er alle mulige ting, som traditionelt salg slet ikke forholder sig til. Fordi de forholder sig bare til, hvis de kan lide mit produkt, og de har taget beslutningen, og alle er enige, jamen, så skal de jo købe det. Men du har garanteret, hvis du har været i salg ret lang tid, så har du allerede opdaget, at nogle gange så er alt det der på plads, men de køber alligevel stadigvæk ikke. For de har ikke råd til det, eller de har ikke pladsen til det, eller de kan ikke lige overskue det lige nu. Så ressourcerne skal også være der til det, til at kunne købe. Og den sidste, det er, de skal have en oplevelse af intet eller lille tab. Man skal altså være overbevist om, at der er ikke noget tab i det her, eller hvis der er et tab, er det et meget lille tab, det vil sige fordelene langt overskygger ulemperne. De her fem ting skal være på plads. Overblik, taget beslutning, enig for kulturbærende, ressource til at købe, og intet eller lille tab. Det skal være der, for ellers så køber man ikke. Jeg siger ikke, det skal være der faktuelt, men oplevelsen skal være der. Og det er en af grunden til, at jeg stiller de her fem spørgsmål, som du allerede har mødt nu, men du kommer til at møde igen lidt senere. Så i købsledelsen, der skal vi altså lede kunden til en afklaring på de ting, der påvirker deres beslutning. Du skal altså hjælpe kunden til at tage en beslutning, uagtet hvad du ønsker at sælge. Det betyder, at du skal hjælpe kunden til at komme til et klart ja eller et klart nej, uanset om det er det, du ønsker. For det værste svar, du kan få, det er faktisk måske. Fordi måske er et sort hul af energi, hvor du skal ringe igen efter jul og efter påske, efter pinse, efter sommerferien, efter bestyrelsesmødet, efter de asfalterede deres parkeringskælder, hvad pokker ved. Jeg har hørt alle mulige ting, efter de har implementeret SAP, selvom jeg ikke har noget med SAP at gøre i det, jeg laver. Så mit mål er at hjælpe dem til en beslutning. Et klart afgrænset valg, ja eller nej, jeg vil have en beslutning, og så bagefter, eller ja eller nej, jeg vil have en forandring, og så bagefter, ja eller nej, jeg vil have Tony Evald, ja eller nej, jeg vil have produktet. Man kan sige, at jeg skal forsøge at være kundens neutrale følelseshjælper, og det gør jeg ved at stille udfordrende spørgsmål, der sætter kunden i stand til at overskue den her beslutning. Jeg hjælper altså kunden til den for kunden mest givende løsning, også hvis det betyder, at du intet sælger den her gang, eller nogensinde for den sags skyld. Og det er her, jeg i den grad adskiller mig fra traditionelt salg. Det vil traditionelt salg aldrig sige. Alle de store KF'er, Dale Carnegie og Frank Bettner og Jens Ladegaard, det er det, han hedder. Og alle de andre, de vil sige, nej, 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 vi skal have dem til et ja. Jeg siger det modsatte. Jeg siger, vi skal afklare. Vi skal bare få en afklaring, så jeg kan komme videre i mit liv, så jeg ikke hænger i de her kunder, der ikke kan tage en beslutning. Så for at hjælpe dig, hvad forskellen er på købsledelse og salg, så siger vi, at købsledelse er en slags terapiform, hvor du stiller de her spørgsmål, der hjælper kunden til bedre at forstå sin situation og til at tage en beslutning om, hvad kunden gerne vil have. Når de har taget den, så må du gerne gå i det, vi kan kalde traditionelt salg, som grundlæggende er præsentationsteknik. Så må du præsentere dit produkt i forhold til, hvad kunden netop har opdaget om sig selv, sin situation eller sin beslutning. Eller du siger, så skal I jo ikke have det, så er der ingen grund til at snakke videre, og så stopper I der. Jeg oplever altså ikke noget tab ved det her. Fordi min proces er, at jeg skal sørge for ikke at spilde min tid på folk, der ikke kan tage en beslutning, og hjælpe dem, der er villige til at tage en beslutning, til at kunne tage den her beslutning.
Og det bringer mig over i, hvad købsledelse er. Og det er den her proces, hvor jeg først laver købsledelse. Jeg stiller altså nogle spørgsmål, der hjælper kunden til at kunne forstå sig selv og til at tage beslutte. Og ud fra det, så går jeg i traditionel salg, som jo grundlæggende er præsentationsteknik, hvor jeg præsenterer mit produkt i lyset af kundens svar på de købsledende spørgsmål, som grundlæggende er de fem spørgsmål, du allerede har mødt. Eller sagt på den måde, du bliver faktisk ved med at spørge, indtil kunden selv kan se en løsning og tage en beslutning. Og som du nok kan fornemme, så brænder jeg for den her. Så lad mig lige prøve at... Jeg brænder for den her proces, fordi jeg ved, den virker, og fordi min effektivitet er meget højere. Og det er ikke, fordi jeg vil blære mig med det, jeg siger nu. Jeg vil hjælpe dig til at forstå, hvorfor jeg brænder så meget for den. Efter jeg begyndte at lave købsledelse i 2012, der har jeg en effektivitet på, når jeg laver 10 tilbud, så får jeg 7,5 ordre. Altså det vil sige, at jeg har en effektivitet på 10 tilbud, eller på 75% af de tilbud, jeg laver, bliver til ordre. Og det er jo fordi, der er nogle tilbud, jeg aldrig laver. Og det gør jeg ikke, fordi de ikke har besluttet sig. Og fordi vi har opdaget i processen, at det kom ikke så vidt. Grunden til, at det ikke er 100%, jeg tror aldrig kan blive, det er fordi, der kan ske så mange andre ting. Der er nogen, der kan blive fyret, nogen, der kan blive ansat, nogen, der får ejerskab, penge, hvad ved jeg, alt muligt kan ske. Men jeg er ret godt tilfreds med, at 7,5 ud af 10 tilbud rent faktisk bliver til et køb for kunden. Så lad mig forklare dig processen. I processen der laver jeg en intro, hvor jeg fortæller, hvad rammen er. Det er jo det her, de præmøde spørgsmål. Jeg sætter de her rammer. Jeg fortæller også, hvad slutresultatet skal være af mit møde. Jeg definerer faktisk på mødet, hvad slutresultatet skal være. Og så går jeg ind i en proces med den, hvor jeg stiller dem de fem spørgsmål, som grundlæggende er, hvorfor vi overhovedet har noget ændret. Hvorfor sagde I ja til mødet? Hvorfor er I interesseret i at gøre det her? Hvorfor har I startet den her? Forklar mig, hvad I tænkte. Hjælp mig til at forstå. Den slags ting. Så det er ikke sådan et provokerende, hvorfor? Altså sådan mere sådan, hjælp mig lige til at forstå, hvad var jeres årsag? Jeg ved godt, hvorfor jeg er her. Og når folk de spørger, siger, du skal ikke spørge mig, hvorfor. Hvis en kunde siger, du skal ikke spørge mig, hvorfor. Du skal da bare fortælle mig, hvorfor skal jeg købe dit produkt. Så siger jeg, jeg ved godt, hvorfor skal jeg købe mit produkt. Det er fordi, jeg er overbevist om, det er et godt produkt. Men det giver jo ingen mening, hvis du ikke har brug for det. Og derfor bliver jeg nødt til at spørge dig, hvad tænkte du? Hvad var årsagen til, at du faktisk er interesseret i at snakke med mig om det her produkt? Og så spørger jeg til status, hvad gør du nu? Fordi jeg ved, at hvis vi er i tvivl om noget, så falder vi tilbage på det, vi har. Også selvom det ikke virker særlig godt. Fordi når man er i tvivl, så skal man lade være. Det er det, de fleste mennesker gør. Det kalder vi status quo bias. Så jeg har brug for at vide, hvad er jeres nuværende tilstand. Jeg har også brug for at vide, hvad er godt lige nu. Så selvom de bruger min konkurrent, så de siger, jamen ja, vi skal prøve at kigge på noget andet, og hvad gør jeg nu? Jamen vi bruger konkurrenten, Tony. Super. Hvad er godt ved din konkurrent? Og det vil traditionelt salg sige, det må du ikke spørge om, men det gør jeg. Og det gør jeg, fordi det er klart, at de flytter sig jo ikke fra der, hvor de er nu, over mod mig eller noget andet, før de får minimum det samme, som det de har i dag. At det skal minimum være det samme. Så når de kan beskrive, hvad der er godt, så skal jeg jo skrive det ned og være sikker på, at jeg også kan levere det. Og så kan jeg spørge til, hvad kunne være bedre? Eller hvad har du af udfordringer med det? Eller et spørgsmål, der ligner det her. Og så beder dem om at beskrive den perfekte løsning. Eller hvis du skulle skifte til noget andet, hvad skulle det så være? Så det er sådan set det, jeg gør. Jeg stiller de her spørgsmål og lytter. Og til stede og nærværende og opmærksom og bevidst og til stede. Og når de har svaret på de her spørgsmål hen ad vejen, så gentager jeg, hvad de svarer. Har jeg forstået det her ret? Jeg skriver også ned i mit møde med kunden. Jeg skriver alt, hvad de siger ned. Og der er nogle sælgere, der siger, at det er svaghedstegn at skrive ned, hvad kunden siger. Det er noget frygtelig vrøv. Det er overhovedet ikke svaghedstegn. Det er svaghedstegn, lad være. Fordi hvis du tror, du kan huske alting, så tager du fejl. Jeg er ekspert i hukommelse, og jeg kan sgu ikke huske alting. Jeg glemmer både mælken og hvad kunden hed og alt muligt andet. Så skriv ned. Og så gentager jeg, var det det her, du svarede? Er det rigtigt forstået? Og så skal kunden bekræfte det. Og så skal kunden hjælpe med at beskrive, hvis det bliver en fiasko, hvad skal vi så være opmærksom på? Hvad vil en fiasko indebære? Der vil du blive overrasket over, at mange kunder faktisk tager ansvar og siger, jamen, så er det fordi, vi har gjort noget forkert, eller vi har gjort noget galt herover. Og så kan du sige, hvad kunne jeg gøre, der kunne være en fiasko? Og så forklarer de, hvad det kunne være. Og så skal du bede kunden om at beskrive en succes. Hvad vil succesen være? Beskriv succesen. Ud fra de svar, du har fået, og ud fra alt, vi har diskuteret nu, så går du i den sidste fase, hvor du præsenterer mulige konfliktområder i forhold til dit produkt, som det første, ikke som det sidste. Og så præsenterer du din produkts fordel i forhold til kundens svar. Og så beskriver du også udtalelsesat fordele og ulemper ved produktet eller ved den proces, du er gang i nu. Og når du har gjort det, når du lavet den her præsentation, det er jo typisk et tilbud, eller i hvert fald en præsentation af en eller anden, så søger du et klart ja eller nej til den videre proces. Og hvis de siger nej, så stopper det jo der. Hvis de siger ja, Så siger du, lad os sammen beskrive, hvad er næste handling for os begge to? Hvornår gør vi konkret det? Og så sætter vi en deadline på, hvornår gør vi konkret det? Ikke mere kompliceret end det her. Det her, det er det.
Det eneste, du skal lære, det er alt det, jeg lige har snakket om, og så de fem spørgsmål. Og de fem spørgsmål går jeg igennem med dig nu, og jeg viser dig forskellige versioner af de fem spørgsmål. Hvorfor, hvad er årsagen? Det er det første spørgsmål. Og de kommer i den her rækkefølge, men nogle gange så svarer kunden også på spørgsmål 3 i spørgsmål 1, så er der ikke nogen grund til at stille spørgsmål 3. Det vil jeg bare lige opmærksom på. Hvad er nuværende tilstand? Hvad gør du nu? Hvad virker godt? Hvad kunne være bedre? Og skulle du skifte til noget andet, hvad vil du så skifte til, eller kan du beskrive, hvad det vil være? Og hvis du virkelig tør det her med købsledelsen, og tør at åbne møderne med de her spørgsmål, så tør du garanteret at stille næste spørgsmål og sige, jamen hvis købet er en fiasko, hvorfor bliver det så en fiasko? Og det syvende spørgsmål, hvor meget vil du købe det her i forhold til noget andet, du kunne købe? Mit postulat er, at går du de her fem spørgsmål grundigt igennem, det er en slags kognitiv terapi, hvor du hjælper kunden til at bedre forstå sig selv. De forstår ikke sig selv altid særlig godt. Og hvis de gør, så er de meget klare i, hvad de vil have. Hvis du forstår den her måde at gå til det på, hvis du gider gøre dig ulejlighed med at huske de her spørgsmål, så vil jeg love dig, at du får helt anderledes møder med nogle helt anderledes resultater. Men jeg skylder også lige at vise, at der er så også andre måder, man kan stille de her spørgsmål på. Det er mere for, at du ikke tror, at det lige hænger det. Hvorfor ændre noget? Hvorfor gøre det nu? Hvad er I tilfredse med ved nuværende tilstand? Hvad vil I lave om, hvis I kunne? Det er ikke altid, de kan det. Og kan du beskrive den perfekte løsning for mig? Så det er bare udfaldsrum, andre måder at sige de fem spørgsmål på. Det sjette spørgsmål kunne også være, hvornår ved I har valgt den rette løsning? Og syveren kunne være, hvis I skulle bruge tid og penge på noget andet, hvad vil I så bruge tid og penge på, end I nøjagtigt det her? Hvor sandsynlig er du, at du i fremtiden vil bruge købsledelse og de fem spørgsmål, før du laver din produktpræsentation, som jo i virkeligheden er det, som man traditionelt har sagt, at man burde gøre. Vi skal starte med at præsentere og med at lave det her sales pitch. Men det har jeg jo brudt fuldstændig med at sagt, nej, først så stiller de fem spørgsmål, og når de har svaret på dem, eller variationer af de fem spørgsmål, og når de har svaret på dem, så går jeg i min produktpræsentation, som jeg så i øvrigt skræddersyrer til det, de sagde, de havde brug for. Og så gør jeg opmærksom på, hvis der er noget, jeg ikke kan, de sagde, de havde brug for, og jeg gør opmærksom på noget, jeg også kan, som de måske kan give udtryk for at finde ud af, om de har brug for det. Lad os prøve at gå videre, og så gå et andet sted hen, der også giver lidt angst, fordi nu kommer jeg til at tale om det, jeg kalder at jagte nejet. Noget meget kontraintuitivt, hvor jeg faktisk gør det nemt for kunden at sige nej til mig. Det lyder ikke rart, vel? Men det er det. Det har nogle fantastiske fordele. Og det vil jeg fortælle om her. Og så kommer vi til den sidste del af indlægget i dag, nemlig det her med at jagte nej. Det er en del af købsledelsen, det er, at vi jagter nej. Traditionelt salg, som jeg nok har forstået, jeg ikke er den store fan af, de siger, at det bedste svar, du kan få, det er ja, det næst bedste svar, du kan få, det er måske, og det værste svar, du kan få, det er nej. Men igen, når vi begynder at måle på statistisk, hvor mange måske'er bliver rent faktisk forvandlet til ja'er, så finder vi ud af, at 70-80% af alle måske'er, og vi skal lige tænke over det, reelt er enten et nej eller en genstart af processen. Og det vil sige, at 70-80% af de måske'er, vi får, ender med at blive nej, eller vi skal starte forfra. Nye tilbud, nye møder, nye folk og reviderede tilbud, og hvad ved jeg. Og derfor har jeg udviklet den her jagt nej, hvor jeg siger, at i den virkelighed, jeg arbejder i, nye virkelighed, der er det bedste svar, du kan få, det er stadigvæk ja. Det vil jeg gerne berolige dig med. Det næstbedste svar, du kan få, det er nej. Og det værste svar, du kan få, det er måske. Fordi måske er det her, den her store suppe af masser af tid, vi skal tage ud af vores liv for at finde ud af, om kunden de vil. Og 70-80% af dem kommer alligevel ikke til det. Og så kom den her med. Nej, du skal altså ikke jagte jaget, du skal heller ikke jagte moskeet, du skal jagte nejet. Fordi hvis du søger nejet, så sker der nogle ret interessante ting. Altså hvis du ikke lægger nejet i munden på dem, det har du ikke lyst til at købe, har du vel, men jagter nejet i større grad end du jagter, har du ikke også lyst til at købe det her. Og det er det her med illusion versus virkelighed, i hvert fald min virkelighed. Fordi det her med at udskyde et nej, gør på ingen måde nejet mindre sandsynligt. Du kan godt føle, det er sådan det er, men det er kun en følelse. Og kunden kan faktisk gøre det samme, de kan også udskyde det negative, selvom beslutningen til ikke at købe er taget. Fordi mange kunder har faktisk ikke lyst til at sige nej, da salg er en social
relationsbaseret begivenhed. Og det var det andet, vi siger i salgsplanen, det er, at salg er en social begivenhed. Det er en social begivenhed mellem mennesker. Og derfor siger vi også, at ægte forretningsforståelse er menneskeforståelse. Og mennesket vil naturligt forsøge at vedligeholde den gode relation og udskyde eller fortrænge et nej. Men når du jagter nejet, jeg skal nok fortælle dig, hvordan du gør det lige om lidt. Når du jagter nejet, så vil der ske en ud af to ting. Kunden vil starte med at argumentere for, hvorfor det skal være et ja, eller kunden vil reelt sige nej. Og det er godt for dig, og du vil også møde nogle kunder, der sådan ikke har lyst til at sige nej, og derfor er der også nogle strategier til, hvordan vi hjælper dem til at kunne sige nej nemmere. Og her kommer jagt-nej-spørgsmålene. Og det er altså den her med, det er jo lige meget, om du drukner på 3 eller på 10 meter vand, du drukner uanset hvad. Og hvis kunden siger nej nu, så gør det meget sandsynligvis også om 3 måneder, hvis der, medmindre der er et eller andet, der har forandret sig imellem. Og derfor er den her med, at vi skal have forlukket så alle åbne sager med en ordre, eller lukket ned i salgsaktivitet. Så vi skal altså lukke ordren ved at få et ja, eller lukke ordren ved at få et nej. Og vi skal bygge den her vi skal bygge en gylden bro til naret, så vi hjælper kunden til at gå over moskeet, over mod naret eller over jaget. Det er ikke det samme som at lægge nej i munden på den, og det skal jeg vise dig, hvorfor det ikke er. Fordi et af de her ting, jeg siger, når jeg siger jagt-nej-spørgsmål, der siger, hvorfor skulle jeg overhovedet gøre det her? Hjælp mig til at forstå det. Men det vil ulempen ved at gøre det her være? Og hvordan er de her ulemper mindre end fordelene? Fordi jeg ved, at mennesker navigerer i beslutninger ud fra det, der hedder tabsaversion. Nemlig ideen om, at tab gør mere ondt end det samme som gevinst. Det gør simpelthen mere ondt at tabe, end det gør godt at vinde. Eller det gør mere ondt at tabe 1000 kroner, end det gør godt at vinde 1000 kroner. Det er Daniel Kahneman, der har fundet på det. Og det har han fået Nobelprisen i økonomi for, så der må være noget om det. Og jeg spørger også, hvorfor skulle du vælge os eller vores produkt eller den her ydelse? Og når jeg stiller de her spørgsmål, så siger jeg også, vi er altså lige gode venner uanset hvad, og så sparer vi begge to tid på noget, der aldrig bliver til noget. Eller er der noget, der vil forandre sig den tid, eller er det bare en udskydelse? Eller lad os aftale, og den her bruger jeg rigtig tit. Lad os aftale, at vi tager os ved, det er den datoklokken der, det er at afgøre, om vi skal gøre noget, eller vi skal afslutte. Og vi er lige gode venner, det er jo mine formuleringer. Også hvis vi afslutter, bare vi er klar på det her. Fordi senere har det med at blive aldrig. Så vi gør faktisk hinanden tjeneste, når vi afklarer, om vi skal gå til næste trin, eller vi skal stoppe her og være lige gode venner. Hvor brugbar oplever du det her med jagt og nej? Og jeg er fuldstændig bevidst om, at det kan føles angstprovokerende. Men det er jo aldrig det samme som at lægge nejet i munden på kunden. Lad os prøve at høre, hvad jeg har at sige i forhold til selve kundemødet, og hvordan vi ringer til kunder, og hvordan vi tager møder med kunder. Det kommer her. Jeg har lavet en hel række af sådan checklister i forhold til både opkald og møde, som du også kan downloade. Jeg kan anbefale at gå igennem de her checklister og bruge dem. Du skal bruge dem, ligesom du har lyst til at bruge dem, men det er jo det, piloter gør, og vi er jo i salgspiloterne. De har checklister før og under og efter, de har landet deres fly, og det samme skal du have som checklister. Jeg har altså forsøgt at gøre det så enkelt og så forståeligt til, hvordan du bedst forbereder dig før opkaldet, under opkaldet, eller mødet, om du vil, og efter opkaldet og samtalen. Og det samme har jeg selvfølgelig gjort med mødet. Jeg har lavet sådan nogle præmøde-checklister og undermøde-checklister og postmøde-checklister. Alle sammen lavet, og du kan downloade det gratis, det ligger på min hjemmeside, og du har det i al evighed, og du kan bruge det så meget, du vil, uden at sige, at du har det for mig. Det inkorporerer mange af de ting, vi har snakket om i dag. Det hjælper dig til bedre at være det, der fører til succes i salg, nemlig en metodesystematisk tilgang, at du oplever, at salg er et fag, og at du har selvindsigt og selverkendelse på, hvad du er god til, og hvad du er mindre god til. Godt. Og allerede har vi jo allerede et spørgsmål, vi kan starte med, og det var fra Lars, der siger, nu er han nyudlært sælger, og han skal også lige finde ud af, hvad er Bala og hvad er EFU. Og jeg har faktisk lavet en video om Bala, som jeg kalder traditionel salg op mod købsledelse, hvor jeg igennem et kort trick viser, hvad Bala kan bruges til, som er negativ. Men Bala står generelt for behov, accept, løsning, accept. Det vil sige, oprindeligt er teknikken til at stille Bala og bruge Bala, eller NASA, Need, Accept, Solution, Accept, eller SPIN, det har forskellige navne, er følgende. Du spørger først ind til behovet, så får du accept på, at du har forstået, hvad behovet er. Det er grundlæggende aktiv lytning, og når du så har forstået, hvad behovet er, så præsenterer du din løsning i lyset af det behov, som kunden lige har sagt, og så får du accept på det. Udfordringen med Bala, og jeg har skrevet også om den i min bog, der hedder Salgets Virkelighed, som du meget gerne må købe. Det bliver jeg nemlig glad for, det tjener jeg penge på, men jeg er også med på, at det er ikke alle, der har lyst til at købe en bog til 321 kroner.
for det, det koster inklusive moms. Så derfor har jeg faktisk indtalt den som en podcast, så du kan høre den gratis på den podcast, der hedder Salgets Virkelighed. Og den kan du finde der, hvor du henter din podcast. Den er stort set på, i hvert fald til min viden, alle de platforme, der overhovedet findes, hvor man kan hente podcast på iPhone, på Android, på alle mulige andre. Der kan du downloade eller høre, streame bogen Salgets Virkelighed, hvor jeg gør rede for Bala, og jeg gør rede for EFU, altså egenskaber, fordele og udbytter. Grunden til, at jeg er gået væk fra Bala, det er fordi, når vi har 0 dage, eller 0 uger, eller 0 måneder, og det er et sælgerterm for en dag, en måned, eller en uge, eller et kvartal, hvor vi ikke har solgt noget, altså hvor der er 0 i omsætning, eller 0 salg, så kan Bala blive brugt til at manipulere med, hvor jeg har en skjult dagsorden, hvor jeg så får i mine behovsspørgsmål, så når jeg så får accepten, så sørger jeg kun for at få accepten for de ting, mit produkt faktisk kan, men jeg når ikke at få accepten på de produkter, altså på de behov, den tager vi igen. Jeg får accepten på behovene, men jeg vælger de behov ud, som mit produkt kan løse, og de behov, som kunden måtte have givet udtryk for, som mit behov ikke kan løse, undlader jeg. Og på den måde kan man manipulere kunden til at tro, at min løsning faktisk er sammenlignelig med deres behov. Og jeg ved godt, at det lyder mærkeligt, men det kan, og det kommer til at ske. Jeg har selv gjort det, så jeg ved det. Og det vil jeg jo gerne væk fra. Jeg vil gerne væk fra, at vi kommer til at sælge kunden noget, som kunden fortryder. Det er det værste, der kan ske, det er, hvis dine kunder fortryder købet. Hvis kunder får købers fortrydelse, så vil de fleste kunder, det meste af tiden, i de fleste tilfælde, bebrejde sælgeren. Og det vil sige, at sælgeren bliver associeret til en dårlig beslutning. Og det vi ved, det er, at det er nemmere at sælge til nogen, der har købt der før, som var glade, end det er at sælge til nye kunder. Og det er meget sværere at sælge til nogen tidligere kunder, som er utilfredse, end det er at sælge til nye kunder. Derfor skal vi sikre os, at hver kunde, vi har i vores portfolio, hver kunde, der nogensinde har købt af os, ikke vi har solgt til, men har købt der også og taget det valg, de er glade og tilfredse. Og det er kunder som udgangspunkt, når de oplever, at de fik præcis eller mere, end vi betalte for. Ligesom jer, der har betalt 400 kroner for det her webinar. Når I er færdige med mig lige om lidt, altså efter spørgerunden, så skal vi være meget opmærksom på, at du skal stå tilbage. Jeg har i hvert fald gjort, hvad jeg kunne for. Du kan stå tilbage med oplevelsen af, at du har fået meget mere end for de 400 kroner. Derfor har du også allerede under stor del af seminaret haft mulighed for at downloade linksene, altså en pdf med alle linksene, med alle de ting, jeg har givet her, plus jeg sender dig webinaret bagefter, plus at du får webinaret som pdf bagefter, og både som film og alt muligt andet. Så Bala, glem det Lars, lad være med at bruge energi på det. Hvis jeg skal give dig mit bedste råd, så i stedet for at kigge på Bala, så kig på, hvad jeg fortæller dig her, fordi det er mere effektivt, du sikrer dig også imod købsfortrydelse. EFU er en måde, hvor man siger, at jeg har en egenskab, den egenskab har en fordel, den fordel kan du få noget ud af. Det giver meget god mening at sætte den i det. Det beskriver jeg faktisk også i min bog, hvad EFU er. Jeg kalder det bare fordelens fordel. Altså, der er noget, mit produkt kan, og hvad er fordelen ved det? Jeg håber, det svarer på dit spørgsmål. Og så kan jeg se, at der er et chat mere. Okay. Lars har så i mellemtiden svaret, at han, hvordan passer dit indlæg ind i traditionel salgslæring? Det ved jeg ikke, om jeg gav udtryk for her, men så vil jeg sige det nu. Og tak for spørgsmålet. Jeg adskiller mig. Nej. Købsledelse, fordi det er ikke kun mit produkt. Altså, det er ikke mig, der får opfundet navnet købsledelse på dansk, men det er i virkeligheden, jeg står på skuldrene af andre genier, der har set det her før. Både videnskabsfolk og andre sælgere. Vi adskiller os grundlæggende. Jeg adskiller mig grundlæggende det, jeg fortæller dig i dag og fortæller jer i dag, ved at jeg siger, at i stedet for at jeg skal sælge til og skal overtale, så skal jeg hjælpe kunden til at vælge til og til at have en overbevisning. Det er den grundlæggende forskel. Den anden grundlæggende forskel fra traditionel læring er, at jeg ikke starter med et pitch. Jeg starter ikke med præsentationsteknik. Jeg starter ikke med at sige, hvad ved jeg, her har jeg en kop, og nu skal du se, hvad koppen kan, og alt det her. Nej, inden jeg overhovedet viser koppen, så spørger jeg, drikker du? Altså ikke alkohol, men sådan, drikker du varer? Drikker du noget kaffe til? Ja, det gør jeg, okay. Og så spørger jeg ind til, hvad er dit behov i forhold til drikkevarer? Har du brug for kopper? Ja, hvad er en god kop for dig? I forhold til kaffe for eksempel. Drikker du kaffe eller te? Og så spørger jeg ind på den måde, for at finde ud af, hvorfor vil du overhovedet kigge på en ny kop? Jeg sælger jo kopper, det har jeg ikke lagt skjul på noget tidspunkt. Og på den måde siger jeg, hvorfor vil du det? For de hører sig selv fortælle, hvorfor de er interesseret i en kop. Men fordi jeg ved, at de fleste mennesker, når de er tvivl, så falder de tilbage på status quo, altså på det, de har nu. Så spørger jeg dem også, hvad har du i dag, og hvorfor vil du overhovedet skifte? Hvorfor kigger du overhovedet på skiftet? Og det lyder mærkeligt, men det hjælper jo kunden til bedre at forstå sig selv, fordi det, du vil opleve, og det de fleste af os sælgere har oplevet, det er,
at kunder ofte er meget afklaret på, hvad de ikke vil have, men uafklaret på, hvad de gerne vil have. Så det er de to meget store forskelle på det, vi snakker om i købsledelse og salgspiloten, og så traditionelt salg. Jeg er ikke ude på at overbevise eller overtale. Jeg er ude på, at du får en overbevisning, og at du tager et valg. Og det sætter også mig fri, fordi en af de ting, jeg blev beskyldt for, da jeg var, inden jeg opdagede alt det her, da jeg var sælger, jeg har været sælger hele mit liv, en af de ting, jeg blev beskyldt for, det var, at jeg var manipulerende, jeg var smart i en fart, jeg var overtalende, jeg var meget talende, jeg havde en skjult agenda, jeg kiggede mere på min egen behov, på kundens behov. Alle sammen udsagnsord, jeg ikke sådan bryder mig voldsomt meget om i forhold til, sådan ser jeg ikke mig selv, men jeg erkender, at jeg nok var sådan. Fordi jeg hele tiden sad og tænkte på, at du skal købe mit produkt, du skal købe mit produkt. Jeg skal gøre, hvad jeg kan, for at du køber mit produkt. Uden at kigge på, hvordan du bruger mit produkt. Uden at kigge på, om du rent faktisk vil have mit produkt. Så jeg brugte min charme, min selvtid, mit høje hår, min enorme veltalenhed, som du allerede er blevet udsat for her, i hvert fald i halvanden time, til at overtale, hvilket bevirkede, at nogen kunder fik købers fortrydelse. Så køber de ikke af mig igen. Og det værste er, hvis de virkelig har købers fortrydelse, så fortæller de alle andre om, I skal ikke købe noget af ham der, Tony. De fortryder I. Han er bare en plattenslager. Han er sådan over... Altså alle de negative associationer, vi har måttet have til salg og sælger. Det er nok den store forskel på mig og alle andre. Jeg håber, at Lars føler sig godt besvaret. Jeg håber også, at I andre, der er lidt sky og ikke har lyst til at stille spørgsmål, har ved, at I altid kan komme tilbage og stille mig spørgsmål. Fordi vores relation, hvis vi ikke har mødt hinanden før, så er vores relation fra dette øjeblik og indtil den her krop ikke længere lever på den her planet, i det her univers, så er jeg til rådighed for alle, der har haft kontakt med salgspiloterne, til råd, vejledning og sparring, og det koster ikke noget. Så, og vores samtale er kun begyndt. Den er kun lige begyndt. Du er fra i dag altid velkommen til at kontakte mig for sparring eller input eller spørgsmål lige så lang tid at leve. Men du skal vide, at du kun skal gøre det, hvis du vil have min mening og min uforbeholdende holdning. Du skal aldrig stille mig et spørgsmål, medmindre du er parat til at få mit svar. Min e-mailadresse er tony@salgspiloterne.dk, og mit privatnummer, altså mit nummer, det er 20 16 62 50. Det kan du altid ringe på, og du forstyrrer aldrig, og det gør du ikke af den ganske enkle årsag, det er, at jeg tager kun telefonen, hvis jeg kan tale med dig. Så du er altid velkommen til at ringe til mig. Jeg ringer altid tilbage, hvis jeg kan, altså nej, ikke hvis jeg kan, jeg ringer altid tilbage, og så må du ringe tilbage til mig, når du får fat i mig. Jeg er til i verden for at hjælpe vores fag, salgsfag, til at blive et anerkendt og respekteret fag. Og jeg hjælper enhver af mine kollegaer ude i verden, der har den samme funktion som mig, nemlig at være sælger. Så hvis du har oplevelsen af, at du er alene i salgsvirkelighed, så er du det ikke længere. Du er aldrig mere alene. Du kan vælge at være det, men du kan altid vælge at være sammen med mig, fordi jeg er her for at hjælpe. Jeg anbefaler stærkt, at I går på Videns Lounge og læser mine blogs, hører mine podcasts og ser mine videoer, ikke mens jeg kører bil, og heller ikke læser podcasts, mens jeg kører bil. Undskyld, læser blogs, mens jeg kører bil. Men det anbefaler jeg, og det er alt sammen gratis, det koster ikke noget. Du kan sågar hente min bog på Salgspiloternes podcast. Nej, det er løgn. Sælges virkelighed. Og du kan hente min podcast på Salgspiloternes podcast. Så kan jeg vist ikke køre mere rundt i det nu. Og det er alt sammen gratis. Jeg koster selvfølgelig kassen, det gør blandt andet det at komme på bootcamp. Jeg kan så også fortælle dig, at det er typisk bevidsthedsforandrende, fordi det er 4 meget intense dage og 3 meget intense aftener, hvor at du går på opdagelse i dig selv og i kunder og beslutninger og hvordan vi gør det. Og de 19.500 kroner er alt inklusiv, altså hotel og forplejning og der er skanse muligheden. Godt. Nu har jeg snakket så længe, at de fleste har haft mulighed for at stille spørgsmål, så nu antager jeg, at der ikke er flere spørgsmål, så vil jeg sige tillykke med rejsen sammen med mig og sammen med de andre deltagere i webinaret. Jeg glæder mig meget til, at du bruger det til noget ude i din virkelighed derude, hvor du er. Og jeg glæder mig til, at vi mødes igen enten her virtuelt eller skriftligt ude på de sociale medier, i e-mails eller andet. Eller når den tid kommer, at vi rent faktisk kan møde hinanden person til person. Sådan helt rent fysisk, dog i hvert fald lige for nu, uden at give hånd. Pas godt på dig selv og hinanden ude i salgets virkelighed. Kunne du lide videoen? Og hvis du kunne det, så må du meget gerne like den, og du må også meget gerne abonnere på vores kanal, så du er sikker på, at du aldrig går glip af de mange videoer, vi lægger ud, til gavn og gode for gode mennesker ude i salgets virkelighed. Du kan også hente vores podcast, som hedder Salgspiloternes Podcast, og den kan du hente under navnet Salgspiloternes Podcast, der hvor du henter dine podcasts.